Bornholmsmesterskabet bliver afviklet over i alt 3 afdelinger med 14 dages mellemrum, så der er god tid til at få slikket sårene og justeret maskinerne mellem løbsdagene. Der køres 2 heat i hver klasse. 85 kubikkerne har lige rundet første sving. I væsen ligger Visti Poulsen. I andet sving vender Jimmy Carlsen som anden, og Jakob Holm som tredje, men så går det galt. Jeg kom til at holde koblingen, og så slap jeg den, og så kørte den bare fra mig. Så er jeg ikke ordentligt fast. Hvad tænker man så? Man bliver sur, og man tænker, at man kan nå at indhente de andre. Jakob Holm er altså frisk op på crosseren igen, og så derude. Morgen Visti Poulsen har lagt sig i spidsen. Men Jakob er absolut ikke tilfreds med sidstepladsen og tager kampen op. Men sikker vinder af første heat bliver Visti Poulsen. Hvordan skal næste heat køre? På samme måde, bare fuld fart. Har du nogle konkurrenter? Nej. Frisk udtalelse fra en ung sportsmand, men han havde virkelig noget at have det i. Resten af feltet kørt agterud. Her kommer først nummer 2, og det er Jakob Holm.